Støj, det er jo lyd, som ikke giver mening for os. Det er kaotisk lyd. Og der er det sådan, at hjernen forsøger hele tiden at finde mening i de ting, vi oplever. Den forsøger at finde mening i det, vi ser, forsøger at finde mening i det, vi hører. Og hvis det bliver sådan et billede, som er meget uklart, som ligner nærmest flimmer på en tv-skærm, jamen så har hjernen svært ved at få mening i det, og så bliver det støj for os. Det er typisk, hvis der er mange lyde, fordi hvis man er i et rum, der er designet til en bestemt lyd, eller f.eks. et radiostudie, det vil jo et rigtig godt sted, ikke? Fordi der er jo fuldstændig stille, lige bortset fra den lyd, man gerne vil høre, jamen så er der ikke støj. Men når man kommer ud i trafikken for eksempel, eller er et sted, hvor der er mange mennesker, der har mange forskellige aktiviteter, snakker og bevæger sig osv., så vil der meget nemmere komme støj. Så bliver hjernen træt. Den bruger meget energi på at finde den her mening, på at koncentrere sig. Og så kan man blive træt og irritabel, uoplagt af det her støj. Det kan fx være, at man bliver ukoncentreret. Det kan være, at man føler sig rastløs. Sådan lidt mere håndgribeligt kan det være, at man fx har besvær med at falde i søvn om aftenen. Altså man får søvnproblemer. Eller at man får at vide af sin familie, at man er blevet lidt mere irritabel. Sådan nogle ting, som alt andet lige tyder på, at kroppen har lidt sværere ved sådan at hvile i sig selv. Der er mange studier, der har fundet, at sidder man i et storrumskontor eller et sted, hvor der er meget støj, jamen så er man lidt mere stresset. Så har man et lidt højere blodtryk. Man udskiller lidt mere stresshormon i blodet eller i spyttet, eller hvor det nu er, man måler det. Så der er ting, der tyder på, at støj gennem længere tid, det stresser hjem. Det er meget individuelt, hvordan man reagerer på støj. Dels er det individuelt, hvor god man er til at finde mønstre i det, der er, så det altså giver mening. Og dels er der forskel på, hvor meget det stresser en. Vi ved, at hørelsen den har en forbindelse ind til vores områder for følelser og den slags. Det vil sige, at når man bliver udsat for lyde, jamen så er det forbundet med følelser. Man kan ikke helt adskille det at høre en lyd og det at have en følelse, fordi de netop er områder af hjernen, der hænger sammen. I og med, at lyd har forbindelse til vores følelser, så betyder det jo også rigtig meget, hvordan følelserne er indstillet i forvejen. Det er klart, har man en rigtig dårlig dag, hvor man måske er helt nede i kulkælderen, så kan det godt være, at den her støj, den kommer til at give det puff, der gør, at man kommer rigtig, rigtig langt ned i kulkælderen. Mens andre dage, der er man måske meget ovenpå, og der betyder det måske ikke så meget med den støj. Der kan man nemmere leve med den.